trykke på den røde, ikke? Så kører tallene op. Går tiden op. Nej, prøv det jeg gør, jeg går... hvad? Går du må godt gå lidt 2 ned? kasser op. Lidt ned. Jeg slækker lidt. Ja, stop. Hvad så? Jamen, jeg skal have en kat på herovre. Og så tror jeg, du går herover og støtter den her også. Ja. Hvad vej skal vi? Jeg ved ikke, hvad vej den vender. Jeg tror, det her det er det sidste. Det er det også. Og det er fandme cool, hvis det lykkes den. Fuck, mand. Ja. Sådan. Så kan vi ikke mere. 14 styks. Jamen, vi kan ikke... Jeg bliver nødt til at sige, at det er jo kun til en anden plads. What? Med hensyn til kasser. Du kan jo prøve en til. Tag en til. Jamen, hvordan fanden skal jeg komme op på den? Nå, Så bare ind og højre. Okay. Vi kan løfte den op. Hvad? Jamen, hvordan skal den komme op? Jeg skal jo... Så skal jeg... bare bestå. 2 mand, der skal løfte den, og jeg skal få en under. Hvis det holder belagt. Nej. Prøv lige, nej. Det er helt klart det meste, de har haft op. Ja, selvfølgelig er sådan en bil. Ved du hvad her? Chris han vejer 49 kilo. Det må godt ikke. Chris? Nej, hvad her? Nej, ikke i alt. Den er lidt skæv. Jamen det er en skæv, du pisser også lige. Men fanden... Har de en kasse mere end os, eller hvad? Det kan man være. De er i hvert fald flere end 14. Du skal bare, du er nødt til at... Jamen problemet er... Du kan godt tage den der. Hvis du sætter på knæene på den øverste kasse, så kan du godt tage den der, og så få på det på den næste. Tror du? Ja. Så får du lige fat med den ene hånd. Jeg har 2 minutter. Ja. Og sådan. De sætter sammen. Så skal du lige få den ned. Så er det sådan, at vi spænder, og kravler op bagefter. Til der på. Det er fint. Du var der 2 meter fra. Ja, er der hul i den kasse, eller hvad? Wow, det er cool det her, mand. Hvis du ikke at trykke meget ud af på den her dansk. Hvis du stopper hænder på den, så gælder det også, tror jeg. Ja, så får du sgu dobbelt. Men hvis han stopper hænder op, Det skulle Claus jo nok nu også. skal du bare have det op i armen, og så have benene deroppe. Ja, men problemet er, at hvis jeg... Nå, op i armen, du. Men Wien, jeg tror, du skal presse mig ind på den her nu. Hvordan kan jeg det? Ja. Uden at det er for mig, nej, du skal ikke forlange herover den. Kom så, op i armen. Kom så, her sportsmand. Fuld gas. Fuld gas. Godt, Dan. Kom så der. Ja. Det er godt. Yes. Det er sådan. Det er godt. Godt. Det er det er fandme cool, Dan. Det er stykke slå sådan en knæ. Ja! Jeg tror, vi stopper. Så kaster jeg lige til dig. Ja, så har I da en del førsteplads. Godt. Jamen, hvad er det? Hvad så? Har du selv kravlet ned? Nu vælter den. Vælt, bare lad den vælte. Bare flyt dig så. Jeg har den. Det er fandme... Jeg er nødt til at skal have et kampråb. 1, 2, 3. FOF!